lidt genganger, så derfor har jeg samlet dem lidt i nogle klumper, så vi kan tage dem. Nogle af dem har vi allerede virkelig været inde på, nemlig det her med, hvordan det er sammenlignet med NS16, så det kan vi behøve ikke at bruge tid på. Også det her med at se jorden ude for rummet. Men der er i hvert fald ret meget. Fremtiden at have robotter og astronauter samarbejde mere, end vi gør i dag. Altså vi forestiller os for eksempel, hvis vi rejser tilbage til månen eller til Mars, at vi vil bruge robotter til at bygge basen, inden vi selv lander. Så jeg havde mulighed for at teste flere forskellige robotteknologier, blandt andet det, vi kalder force feedback, som er evnen til at sige, mærke de kræfter, en robot yder, når den løser en opgave. Og det vil kunne gøre det muligt for os i fremtiden at løse, ja, altså bruge en robot til f.eks. at skrue i et eller andet boks, som vi arbejder på, eller udføre reparationer udenvendigt, uden at vi selv skal ud på rumvandring. Og så havde jeg selvfølgelig også nogle spændende danske forsøg, blandt andet et forsøg fra DTU i Lyngby, der gik ud på at studere kæmpe lyn. Altså det er lynfænomener, som skyder opad ud mod rummet, i stedet for nedad mod jorden. Det er lyn, som vi faktisk ikke ved særlig meget om, fordi de blev først opdaget for omkring 20 år siden ved en tilfældighed. Men de er rigtig, rigtig spændende, fordi nogle gange så skyder de helt op i en højde på 80 eller 90 km. Så der er tale om enorme lyn med masser af energi, der bliver udladt i vores atmosfære. Og med et par år her i 2017, der håber vi så på at få Danmarks største rumprojekt nogensinde op til rumstationen. Det er sådan et stort eksperiment, der består af kameraer og røntgendetektorer, som skal sættes op på ydersiden af rumstationen, og så skal det pege nedad mod jorden og forsøge at studere de her lyn. Og jeg skulle så ved hjælp af et almindeligt håndholdt kamera forsøge at lave et lille forstudie til det her ASIM-eksperiment, som kommer i 2017 forhåbentlig. Og så skulle jeg så forsøge at filme nogle af de her kæmpe lyn, som vi også kalder Blue Jets og Red Sprites, fordi de er blå eller røde i farverne. Og der var jeg så heldig en aften efter middagsmaden, der sad jeg ude ved vinduet og kiggede ned, og på et tidspunkt der fløj vi over Indien om natten. Og der startede så et enormt stort uvejr, altså et kæmpe, kæmpe uvejr, der var lyn over det hele. Og jeg havde heldigvis mit kamera med, så jeg begyndte at filme og fotografere så meget, som jeg nu kunne. Og i løbet af det her uvejr, der var jeg altså så heldig, at jeg fangede både nogle af de her røde lyn, Red Sprites, og nogle af de her blå lyn, Blue Jets. Og det viste sig så også, at jeg havde været så heldig at fange et af de her blå lyn, mens det pulserede, altså mens det skød op af ud mod rummet, tre gange i træk inden for et sekund eller to. Og efterfølgende er jeg blevet fortalt af forskerne, at det er første gang, at det her blå lyn er set på den måde, så det var rigtig, rigtig spændende. Ja, det lover virkelig også meget godt for ASIM-projektet og de optagelser, som andre astronauter efter dig skal lave på samme måde. Og når vi så er der, så kan jeg jo måske lige nævne, at I tænker måske, hvorfor er det lige mig, der står og spiller spørgsmål til Andreas? Så er det faktisk fordi, at jeg arbejder på DTU Space, og jeg ikke render rundt og leger sømand. Mit navn er Michael Linden Ørne, og jeg er astrofysiker. Bare sådan for, hvis der er nogen, der har spekuleret over det. Også hvis der er nogen, der ikke har spekuleret over det. Okay. Så er der også, jeg er nødt til at stille det her spørgsmål. Du ved garanteret, hvad det er, jeg spørger om nu, ikke? Altså, hvis du siger det på den måde, så kan det vel kun være, hvordan man går på toilettet i rummet. Lige præcis. Lad os få det overstået, som man siger. Ja, altså, vi har jo lidt af et specielt toilet deroppe. Først og fremmest, fordi vi genbruger vores urin, som bliver renset, og så bliver det til drikkevand igen, så vi plejer at sige, at den kaffe, vi drak i går, det er den samme kaffe, som vi skal drikke i morgen. Og det betyder så, at vi adskiller det våde fra det tørre. Den anden store forskel med et toilet her på jorden, det er, at vi kan ikke bruge vand til at skylle toilettet, så vi bruger lufttryk. Så det første, man gør, når man skal på toilettet, det er, at man tænder for en luftpumpe, som ligesom hjælper med at suge alting væk. Så det minder mest af alt om at tisse i en støvsuger. Men det er nok ikke en god idé at prøve det derhjemme. Når vi nu er i den afdeling, så er det også måske værd at tænke over, at der er jo ikke noget brusebad på rumstationen. Der har været et brusebad på en rumstation, nemlig det amerikanske Skylab tilbage i 70'erne. Men når man så er for eksempel på et halvt års mission på rumstationen, hvad gør man så? Man kan jo ikke komme i bad. Nej, det er rigtigt. Man kan ikke komme i bad, fordi et bad virker ikke rigtigt. Altså måske, altså vi tænker jo ikke rigtigt om, hvordan et bad virker, men det virker jo ved, at vandet løber ned af kroppen og ligesom tager snavsen med. Men når du er vægtløs, så hænger alle de her små vandbobler der bare i luften, og så kan du gå ind og dreje dig rundt i de her vandbobler, men det gør ikke så meget. Så vi bliver nødt til simpelthen bare at bruge hovedservietter eller håndklæder, som vi gør lidt fugtige med vand, og så ellers bare lave en trucker wash. Så godt humør skal der til, når man skal være der 6 måneder. Lugter det rigtig godt deroppe, eller hvad?
Altså, på den ene side, så, som jeg sagde, så kræver det ingen energi at være vægtløs. Så hvis du ikke motionerer, så sveder du faktisk heller ikke deroppe. Men netop for at undgå, at vi mister muskler og knoglemasse, så bliver vi nødt til at motionere 2 timer om dagen, og så sveder man selvfølgelig. Det kan man ikke undgå. Men heldigvis så har vi en masse forskellige systemer, som ikke alene producerer ilt, som vi indånder, men som også fjerner den CO2, som vi udånder, og som så også fjerner alle de små mikropartikler og mikroorganismer og alt den lugt, som måtte være deroppe. Så jeg lader i hvert fald ikke mærke til, at der var nogen slem lugt deroppe. Der er kommet et spørgsmål på Facebook, der siger, hvad var den bedste oplevelse, du havde, hvis du var afsted? Det er måske svært at svare på. Jamen, det er rigtig, rigtig svært at svare på, hvad den bedste oplevelse var. Jeg har allerede været inde lidt omkring det at være vægtløs, og det er en enormt sjov oplevelse. Bare det at få lov til at bo og lære at leve og arbejde i vægtløs tilstand er rigtig, rigtig sjov. En anden kæmpe oplevelse, det er som sagt at sidde i vinduet og kigge ud ned på jorden og ud på stjernerne. Vi har et modul, som vi kalder Cupola, som er vores vinduesmodul. Det er faktisk 7 vinduer, der er sat sammen, og så former det sådan en kuppel, så man kan næsten sidde ned i den her kuppel og føle, som om man hænger ned under rumstationen og så bare kigge ned på jorden. Når man så kommer over på nattesiden, og hvis man slukker lysene, så kan man så sidde og kigge ud på stjernerne. Og op for rumstationen, der kan man se milliarder af stjerner, og det er et rigtig, rigtig flot syn, synes jeg. Og det var noget, som virkelig slog mig, mens jeg var deroppe. Fordi man får meget hurtigt en fornemmelse af, at universet er enormt stort, altså næsten uendeligt stort. Og man får også en fornemmelse af, at jorden og alle os på jorden blot er en meget, meget lille del af noget langt, langt større. Og det synes jeg egentlig er rigtig optimistisk, fordi når noget er så stort, næsten uendeligt stort som universet, så må det betyde, at der venter os rigtig mange spændende opdagelser i fremtiden. Og der må være så mange spændende muligheder ude i rummet i fremtiden. Så ja, det var helt fantastisk bare at sidde der og kigge ud på universet, og så få lov til at drømme om, hvad der muligvis er derude. Og det kører faktisk meget godt ind.